Ridser i lakken, det kan man få på mange måder, og for musikeren Jacob Eriksen blev det på den rigtig hårde måde. I 1990'erne var han en anerkendt forsanger i bandet Shirtsville, men en morgen vågnede han ramt af en blodprop, og endnu værre ramt af ikke at kunne synge. Ansigtet afslører ingenting. Til gengæld kan man sige, at kroppen fortæller det hele. For det første, så kan jeg jo ikke spille guitar længere. Og så kan man også sige, at mit sprog er også en lille bitte smule sådan skadet. Så vi sidder tilbage som udfasede formater, holder lidt liv i en døende fest. Det ville have været en rigtig god film, hvis jeg ikke var med i den. Det vil jeg sige. Hvor vi festede som besat. Men det var fuldstændig ligesom på pladen, det der, Jacob. Da Jacob Eriksen som 41-årig vågnede, ramt af en blodprop, betød det i første omgang et farvel til alt det, der indtil da havde været hans liv, nemlig musikken. Det er bare et spørgsmål om at komme i gang igen, ikke? Og mærke, at man kan alligevel, trods alt, ikke? Og så glemmer man det bagefter. Alle de der spørgsmål, der har naget en. Første gang jeg mødte Jacob Eriksen var i 1998. Der var han forsanger i bandet Shirtwheel og lød sådan her. Hvis jeg synger jeg elsker dig, så vil jeg synge jeg elsker dig måske, fordi jeg synes den der lille rise i lakken. Han var formand for rocksammenslutningen Rosa og var en anerkendt sangskriver, da blodproppen ramte ham. Det der med at jeg har lært noget af min blodprop. Det er helt forkert. For før var der to. Eller at der er gemt en visdom i det. Det passer simpelthen ikke. For ligesom at komme videre, bliver man nødt til ligesom at acceptere nogle ting. Også at der er nogle ting, som man simpelthen ikke kan gøre længere. Så blev vi lidt klogere. Jacob Eriksens CD hedder Populær Mekanik, og den udkommer på mandag. Og så er det